Lasse! Det er irriterende, vi aftaler, at vi skal mødes, og så er han ikke. Lasse! Lasse, havde vi ikke en aftale, eller hvordan? Når du er der. Eller hvad sker der? Hej, Lasse. Hvad finder du? Jamen, der er jo fyldt hernede. Nu igen. Det er her. En julemand, det kunne jo godt være en af de 3 vise mænd, faktisk. Det kan jeg garantere. Og den her, den har vi også lidt efter. Ja, den har en øjensygdom, den der. Ja, det må vi lige kunne. Ja, kunne få hen, men der er masser. Og så noget af det allerbedste her, det er jo, vi har fået sådan 2 her. Jeg tænker måske, vi skal omstrukturere, så Josef og Maria, de kommer i noget tøj. Ideen er... Vi har jo nogle parykker og noget liggende nede i kirken, det kunne vi da godt finde. Men nu kommer der mere i kassen her. Ja. En af de mange dyr i stallen, man ved jo, det var. Den var ikke uddød nu. Det var den bestemt ikke. Og der har nok også været en ged i stallen. En julebuk. Fantastisk. Her har vi også lidt forskellige stjerner. Og så har man også en pose pebernødder til præsten og organisten. Og den er ikke for gammel, eller hvad? Jeg ved for gammel de er. Det må vi jo lige se på. Ja, mere jo. Nej. Ja, må det. Det er pakket godt ind i hvert fald. Jeg tror så, det er inde. Det er jo alt sammen noget, der er blevet lagt i vores skraldespand hernede. Se nu der, hvor den er faktisk relativt tung. Og relativt smuk. Det er den. Alt er relativt. Og så se her, der er jo mere hernede faktisk. Der er der nede til lige for det. Vi har vores kameramand på. Ej. Der er ikke så mange, der har hørt om fisken i stallen, men det skal jeg nok få Mens nu så er skrevet om. Nu ser du her, Johannes. Ikke 1, men 2. Og så det er, der står der coronafjerner. Det er jo nok sådan nogle fine salver, man kommer med til kongen. Og så er det til Josef. Det er alle tiders. Jeg ved, hvad det er, Johannes. Skal jeg lige prøve at... Jeg ser, du kan inhalere. Ja. Nej, prøv nu at se her. Har en kjole til Maria. Hvad er det? Wow. Bare wow. Corona. Altså, vi fik jo en trøje i går til Josef. Ja, vi skal... Skal vi ikke tage Josef og Maria under Jeg armen? synes, at du skal bære en ordentlig og en stændig. Med hovedet ved jeg ikke. Og der... Jeg prøver at kigge på. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Er det ikke så tit, vi giver kjoler på? Nej. Du gør jo faktisk ofte. Jeg har mere... Den her, den er altså... Det har jeg nu aldrig set. Nej. Jeg prøver her. Har vi ikke et hoved, vi kan putte på? Det har vi måske ikke nu. Du har et æselhoved. Nej, det duer ikke. Sådan der. Vi lover, at når vi kommer tilbage i morgen, så er Maria og Josef påklædte. Og hvis nogen har noget mere tøj, de kan bruge, mange kunne måske godt bruge en hat til Josef, eller noget af den stil. Så kom bare. Så bærer vi lidt mere ind herudefra. Prøv lige at filme rundt og se, hvor meget der er. Der kom jo en masse figurer i går. Og Ja, det er vældig godt faktisk. jeg synes, den største bekymring er, at vi skulle lave den grimmeste julekryber. Jeg synes jo faktisk, at den bliver pænere Den bliver pænere og pænere. Nu kommer der faktisk nogle børn, der skal hen og se, kan jeg se, tror jeg. Så. Vi siger glædelig jul her fra... Og hvornår er det, der er lys hernede, hvis man skal Det være er helt der jo sikker? hver dag fra kl. 16 til kl. 20.30. Kom ned og kig og tag jeres julepynt med. Ja. Kasseret julepynt. Kasseret julepynt. Eller hvad I nu lige synes. Ja. Pebernødder til præsten og organisten. Vi tager gerne imod det hele, så længe det ikke er for gammelt. Og man kan bare kigge op til mig, hvis ikke der er lys hernede, så skal jeg nok tænde for den. Men ellers så tænder den der ved 4-tiden. Yes. Glædelig mandag. Glædelig mandag, ja.